En vindmølle består af flere hovedkomponenter, der arbejder sammen for at omdanne vindens kinetiske energi til elektricitet. Den består af en rotor, vinger, nacelle, tårn og en fundament. Tårn holder nacellen og rotoren op i højden, hvor vinden er stærkere og mere stabil. Tårnen er ofte lavet af stål eller beton. Fundamentet på en vindmølle kan forklares som dens load base, der holder hele konstruktionen stabilt og forhindrer, at vindmøllen vælter under kraftige vindforhold. Nacelle er huset øverst på tårnet, som indeholder de vigtigste mekaniske og elektriske komponenter, såsom gearkasser, generator, bremse og koblinger. En vindmåler, også kaldet en anemometer, er en vigtig del af vindmøllens styringssystem. Den måler vindens hastighed og retning og sikrer, at møllen fungerer optimalt og sikkert. Rotoren og vinger er en del af vindmøllen, der fanger vindens energi og omdanner det til mekanisk rotation, som derefter bliver til elektricitet. Rotoren består af typisk 3 vinger, der fanger vinden og begynder at rotere. Vingernes form og materialer er optimeret for at maksimere energiproduktionen. Nacellen er hjertet af vindmøllen, hvor det mekaniske energi fra rotorens rotation bliver omdannet til elektricitet. Den består af bremse- og sikkerhedssystem, hvor det kan stoppe rotorens bevægelse i nødtilfælde eller meget kraftig vind for at beskytte møllen. Lav hastighed akselen, også kaldet for hovedakselen, er en af de vigtigste dele af nacellen. Det forbinder rotorens vinger med gearkassen eller direkte med generator og overfører den langsomme rotation fra vingerne. Gearboxen eller geartransmission er en af de vigtigste mekaniske komponenter i nacellen. Den øger at rotationshastigheden fra rotorens langsomme bevægelse, så generatoren kan producere elektricitet mere effektivt. Kontrollen er en computer, der styrer og overvåger hele vindmøllens funktion. Den sikrer, at vindmøllen producerer mest mulig energi under sikre forhold. Generatoren er den vigtigste del af nacellen. Når det kommer til at omdanne vindens energi til elektricitet, den modtager den mekaniske energi fra rotorens bevægelse og omdanner det til elektrisk strøm, som kan sendes ud på elnettet. Kablerne transporterer den elektricitet, der genereres af generatoren fra nacellen ned i tårnet og videre til elnettet. Højhastighedsakselen hjælper med at overføre energi fra gearkassen eller direkte fra rotoren i noget designs fra generatoren. Generatoren omformer vindens energi til elektrisk energi og producerer vekselstrøm med variabel frekvens. Det er også selvfølgelig afhængigt af vindens hastighed og hvor meget det blæser udenfor. Ensretter omdanner den variabel vekselstrøm fra generatoren til jævn strøm. Det stabiliserer strømmen, da frekvens fra generatoren varierer. Vekselsretter omdanner jævn strøm tilbage til vekselstrøm med fast frekvens. Vores filterspol glatter strømmen og reducerer uønskede højfrekvente signaler, hvor filterkondensatorer stabiliserer spænding og sikrer rene sinuskurver. Og vores transformer hæver spænding til det niveau, der kræves af elnettet. Typisk efter konvertering og filtrering sendes til det rent sinusformede strøm ud i vores elnettet.